Se det skaldede hoved, jeg har. Jamen, jeg kan... Nu, Velkommen til... Tak skal du have, du er fucking lort, tag dem. Hvis I skærer dem, så gør det ordentligt, man. I er jo fucking skrald. Ej, undskyld, bro. Det er fandme ked af. Jeg er virkelig ked af at få den. Det er forkert indtryk af mig. Men jeg er voldgod til det. Det er du faktisk ikke. Du trykker bare ud. Præcis. Og der er endnu en. Slå mig lige ihjel. Er du klar til at se? Ja. Åh, jeg bor i! Åh, jeg kan lide det her mere! Ja, hvad så? Velkommen! Mads er dem i spørn. De der bliver også lidt dem i spørn. Igen? Åh, der er krig, mand! 2 sekunder! Ja, baby. Det er ikke kommet back, hvad du... Ja, det er banden, det er banden. Ja, der er der problem. Du er så, mand! Du er så! Åh, nej. Du er så der! Hvor så dog, jeg? Hvor så dog, mand? Fuck dig, mand! Åh, for helvede! Nå. Jeg tænker, du lidt lækker dernede, okay? Yeah. Så tænker du om din fucking opførelse på internet, okay? Okay? Next! Det er altså ikke sødt at skrige over internettet, Kinect, okay? Sådan er så... Ej, Manny-man, fuck nu af! Hallo, jeg giver dig et våben! Hallo, Manny-man, vent! Vi ses, Bukos! Jeg giver dig et våben! Vi ses! Jeg giver dig et våben! Jeg giver dig et... Er de der stadigvæk, de der to mongoler? Hvad siger, hvordan går det? Det var seriøst, hvad fanden da? Så kigger de mig! Hvordan går det? Hvad fanden kom du så op så hårdt på den korte tid der? Oh yeah, baby. Hvor er du henne, Manny? Han gav mig lige fucking... Værsgo! Ja, fuck, ja, jeg elsker dig, Bukost! Undskyld, fordi jeg slår dig ned! Åh, dude, jeg har alle våben på serveren! Vi ses, du... Ej, for satan... Dude, jeg har alle våben på serveren! Vi... How? Hvordan fanden har jeg... Dude... Skynd dig, spawn bil! Skynd dig lige, spawn bil! Ej, jeg bor! Kom, nej, du kører, Krille! Værsgo, I må hygge jer! Jo, vi ses! Du har bare at få politiet efter dig nu, ja. Kan du se politiet der? Og det kommer vi. Hvor? Kan du ikke se det? Det er blå lys! Kan du seriøst ikke se det? Nej! Lige foran! Ja! Blå bil! Kan du se det? Ej, ikke se det! Stop! Det er politiet derinde. Hvordan ser du? Jamen, det er bare fordi... Jeg faldt ud, dude. Jeg har din ryg, bro! Kom! Ind på politiet. Stop. Stop! Kør under 50! Prøver jeg. Ja, man! Død din lorte betjent, man! Dø med dig, man! Så lad op, P-drenge! Wallah! Det er Manny-man! Ej, pas på din dog! Åh, prøv at se, hvor mange der har den der golfvogn! Lad os lige næsten se... Nej, kom!
Damn, det er flot, den her. Hallo. Blablabla. Hallo. Hvad fanden er nu det? Jeg kan ikke huske, hvad man... Hallo. Nu hopper I begge to lige ud af bilen. Eller I får et kick. Okay. Hvorfor er det trøst der? Hvad var du I skal ikke hoppe ind i en questvogn, vel? Det er bare ikke noget. Nej, det gør man ikke. Kan du ikke bare give os det lift? Ja. Nej. Hvorfor ikke? I tager ham. I løber selv over til tøjbutikken. Nej. Nu løber I derover. Okay, kom. Ja, tag den her. Jeg skal ikke se min bil! Men det kan vi, jeg har låst den. Så skal vi lige fucking... Wow. Good day! Fuck, noget skrald det her. Åh! Wow! Han sagde endda undskyld. Det er faktisk en høflig herrebærer. Juhu, baby! Du kører ind i os med fucking... 105 km. Du er kommet. Shit, mamma, du lader øvrigt blive værd. Hvad er det? Jeg er jo. Pas på, hop ind, kom ind! Du skal lige tage på den her. Sorry. Hej, Manny man! Manny man! Manny mand, det er mig! Du har lige fået alle våben! Ja, jeg hedder Jens Håndmasker. Manny mand! Oh my god! Oh my god, jeg kan lide det! Hvor er Manny mand henne? Er Manny mand? Jeg er din største fan. Dude? Så prøver man spice for min pil. Kæft, det er dumt, det tæmper. Okay, mødes vi ved... Jeg gider ikke glemme det. Hvor mødes vi? Ej, nu fylder jeg ham simpelthen. Lige præcis. Åh, der er en tankstation lige her. Hvorfor kører jeg ikke bare lige rundt om den? For at se om du kan komme til at springe sig selv i luft. Altså, jeg fik ham ud af bilen, så meget kan jeg sige, fordi han er så... Han kører så fucking ringe. Så er du ødelagt hans bil, basically. Nej, han fløj ud af bilen lige nu. Nu går han bare sikkert ind i bilen. Vent om, så hænder han op. Hvad fanden er det problem? Du holder dig væk. Gå væk. Du vender dig om. Vend dig om, så hænder han op. Du er så dumt som en sten, du er. Jeg vil bare sige tak for bilen, der er en blå. Vil du have mere? Ja, det vil jeg gerne faktisk. Okay. Hvad laver du egentlig med bilen?
Det ved jeg ikke. Jeg mangler en bil, du ved. Nå. Hvad arbejder du så? Jeg kan lige så godt bløre mit slør. Nå, det var dejligt at kende dig og alt det der. Hej hej! Nå, husk like og subscribe. Vi ses. Hej hej!